Hej. Velkommen til endnu et mikroeventyr. Som I kan se, så er bilen parkeret, rygsækken er klar. Jeg er ved Åbenrå. Jeg er ved noget, der hedder Søst Skov. S-Ø-S-T Skov, der ligger hernede. Der skal jeg endelig morgen og sove. Men nu kan I høre den store hovedvej. Nu skal jeg gå 3,5 km ind til Åbenrå. Så skal jeg på bussen. Så kører jeg sydover. Og så skal jeg ned i noget, der hedder Restskov, og jeg tror nok, den hedder Søløst eller Søgård. Det finder vi jo af, det skal jeg nok komme ind på. Ned der skal jeg sove i aften, så bussen ned, gå 5 km, så har jeg en 5-27 i morgen. Og hvornår er vi? Det er den 22. november. Klokken den er kl. 1, så jeg skal nå en bus her kl. 2. Og så passer det lige med, at jeg kan nå det. Og som altid, du skal med. Velkommen til. Så kom jeg i bussen her på hovedvejen ned mod Kruså, og nu skal jeg ned til Lundetoft Bjerg, som skulle ligge dernede. Så skal jeg op i Vilsesbæk Skov, mener jeg den hedder. Og så skal jeg op til Søgård, Stor Søgård Sø. Søgård det er nok, hvis nogen har været på sergentskole i gamle dage nede ved Sønderborg, så er Søgårdlejren jo også et sted, hvor man har været på skydebanen og forskellige ture. Men nu er jeg i gang. Og jeg har halvanden time til det bliver mørkt, så det skal jeg bare udnytte. Og så skal jeg ellers se, hvad det her mikroeventyr byder.
Det var det. Nu er jeg i Søgård Skov med det her store shelter, som er sådan et kæmpe shelter, som kan bookes til skoler og institutioner. Men det er ikke booket, så her skal jeg sove i aften. Ellers blev det til lige under 2 timer, altså omkring 1 time og 3 kvarter og lige under 7 kilometer. Fantastisk rute egentlig. Meget varieret, flotte efterårsfarver, men også nogle fine små stier. Endda stier, som forsvandt helt ind i skoven, hvor de havde fældet grantræer, så jeg kom der også lidt på arbejde og fandt nogle brombær. Så en dejlig lille tur her på et par timer her, og så ja, 7 kilometer her, 3 kilometer ned til bussen, så det blev det også til lidt til i dag. Og selvom klokken kun er 16.30, så er det jo ved at være mørkt. Så nu skal jeg jo bare hygge mig, det bliver en længere aften i shelter, og det er jo også hyggeligt en gang imellem. Fantastisk, og så slap jeg også for regn. Kan man bede om mere? Godmorgen. Så sidder jeg lige her. Nu er lyset på vej tilbage. Den er blevet 7:45. Jeg har egentlig haft god tid, fordi at solen står først op lidt over 8. Så jeg skal afsted her 7:45, så tror jeg godt, jeg kan se. Jeg kunne godt se nu, men jeg kan ikke tage billeder. God nat. Lidt koldt, så jeg skulle lige lukke lidt af med dunjakken, men så blev det helt fint. Så nu sidder jeg lige og nyder min te, og så skal jeg videre på eventyr. Først det her i Søgård-området, altså ned og se Stor Søgård Sø igen, som jeg endte med i går, og så skal vi ellers videre nordpå. Jeg er lige gået den første times tid. Som vi kan se bag mig, så er der et militært skilt, terrænet er åben. Det er sådan, jeg har været ned i, eller op igennem selve Søgård øvelsesterrænet. Og der er også Søgård skydebane hen, og det er derfor, jeg har været her med militæret, da jeg var på sergeantskole. Men jeg kan ikke huske stort set noget. Men øvelsesterrænet, det er jo en anden måde at gå i. Det er jo et slidt terræn, men det er et åbent terræn. Det er jo tit sådan et åbent lysning og lidt småskov og lidt bakker til køreundervisning og hvad der nu ellers skal være inde i terrænet. Så det har været en fin lille første del her. Så nu vil jeg gå op til den store Hostrup Sø og kigge lidt på den. Det er Hostrup Sø. Jeg har læst, det skulle være Sønderjyllands største naturlige sø. Hvad det så siger, om der er nogle andre store søer, som er dæmmet op, det ved jeg ikke. Og så skulle den ikke være ret dyb. Max 6,8 meter ude på midten og mest 2 meter.
Og så 202 hektar sø, så det er altså, det er stort. Jeg har også hørt rigtig mange gæs. Det er en rigtig gåsetid, som kommer her, og de skal nok mest ud i Vadehavet. Så der begyndte at være lidt vand i luften, men nu er jeg lige kommet af med regnjakken, fordi jeg havde det lidt for varmt, så jeg håber, det går. Og alle enderne. Nej, jeg kan ikke se, hvad det er. Det må jeg tage gode. Ah, det var dejligt. Nu er jeg i Aarupskovene, og det er en del af det, der hedder Åbenrå-skovene. Altså alle de skove, som ligger rundt om Åbenrå, primært på syd, sydvest og rent vest for. Og det, der er med Aarupskovene, det er jo en kæmpe sammenhængende skov. Men jeg er jo kommet ned fra Toft Plantage, der holdt jeg faktisk frokost. Og så de her godt 5 kilometer op, det har faktisk været på asfaltvej og små stier, eller små veje. Og det er jo fedt nok, men det er ikke derfor, jeg vandrer. Så faktisk har jeg lavet... Jeg har ikke lavet den bedste rute, for jeg håbede på, at det var lidt mere markvej. Jeg har ikke dykket så meget ned i det, men det er jo en del af det. Og hvis det er 5-6 km ud af 27 i dag på asfalt, sådan, jamen, så er det jo fint nok. Nu er jeg inde i Aarupskovene, og nu skal jeg bare nyde det. Så er det ved at være lejertid allerede. Klokken er lidt over 2. Jeg har fået vand, og det er faktisk lige heroppe, jeg skal sove. Den sidste del blev også på asfalt, men det var rigtig fint. Og det er egentlig gået lidt hurtigt, end jeg regnede med. Måske en times tid. Men nu vil jeg lige finde en lejr, og så må vi gøre status på dagen. Jeg tror faktisk, det bliver her. Ja, det gør det. Det er lidt sumpet i hele området. Jeg er i Søskov, og Søskov, der holder bilen lige 2 kilometer heroppe, men jeg skal først videre i morgen.
Så nu vil jeg belønne mig selv, og jeg er kommet i mål. Klokken er 2:30. Og hvad siger den? Lidt over 6 timer og næsten 27 km. Og det, der er specielt i Søskov, det er, der står selve Søskov, det er også en del af Åbenrå-skoven, og der står, at den er 78 hektar, og 77 hektar er fri teltning. Så jeg er lige i kanten af fri teltningsområdet her, så går det sydover og vestover. Så det er jo dejligt. Så er der telt i dag. Og fin distance egentlig. Jeg har ikke holdt så mange pauser igen. Så nu vil jeg nyde eftermiddagen her, gå tidligt i seng, fordi så har jeg det mere tid i morgen. Og så kalde det en dag, og så skal jeg altså faktisk lige kæmpe, det må jeg indrømme. Jeg skal kæmpe lidt med samvittigheden. Klokken 2:30, kan jeg stoppe? Skal jeg gå videre? Skal jeg arbejde? Skal jeg gå ned til bilen? Men jeg er på mikroeventyr, det skal man huske nogle gange. Mikroeventyr. Nu kan jeg komme ind i teltet, sidde og kigge på billederne, slappe af, læse, se en film, drikke noget te. Og det er jo også en del af det at være på mikroeventyr. Jeg har gået over 6 timer, så det var egentlig meget praktisk. Nok filosofi. Af med tunnelstøjet og i gang. Nu skal vi se, teltet skal ligge der. Og så tror jeg, hvad er det derovre? Derovre. Det ser mest plant ud der. Godmorgen. Så er klokken lidt i 6. Jeg skal tidligt op og holde foredrag. Så nu skal jeg have noget morgenmad, så skal jeg pakke sammen, og så skal jeg ellers op til bilen, og så er det her mikroeventyr over. Det har regnet godt i nat, men heldigvis nu, så regner det ikke. Og grunden til, at jeg kan gå nu her, mens det er mørkt, det er jo, fordi jeg er i statsskov, så det gør, at man må gå, selvom solen ikke er stået op endnu. Så det skal man også lige huske, når man er derude. Så er jeg nede på grusvejen. Jeg forlod skoven, hvor der er en ule, der skreg flere gange. Det er super fedt. Det var det. Nu ved jeg ikke, om I kan se mig. Men det kan jeg jo gøre noget ved. Og lægge en lampe op. Det var en god kilometer hernede til bilen, så nu skal jeg bare have pakket ud. Og det var jo igen et mikroeventyr. Lige nu er der ikke så meget mikroeventyr over det med en stor hovedvej, der banker biler ude, og det er mørkt, og jeg skal til at klæde om. Men det er jo ligegyldigt. Jeg har udnyttet tiden igen. Oplevet Åbenrås skove her tæt på, og så også lidt nede ved Lundetoft Bjerge, og ja, selvfølgelig Søgård, og så hele Åbenråskovene. Så udnyt tiden, hvis du selv har lyst. Ellers, hvis du ikke har mulighed, færdigheder, helbred eller andre ting til det, så er jeg bare glad for, at du ser med. Så vi ses en anden gang. Ja. Så må vi se, om bilnøglen er her. Det er jo altid spændende. Hey.